Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode på Minecraft. Okay, hvad skal min liv stå under? Er det virkelig en stå under? Lol. Yeah. Så min afslut der. Kabam! Vi er kommet i B. Wow. Jeg har spillet hende et par timer nu. Og jeg er kommet godt i gang. De er fucking irriterende, fordi jeg havde nogle ekstra penge til overs. Og dem hvis jeg så fik nogle ring op, så blev ens konto åbenbart nulstillet til 250. Så jeg har tjent mig til 54.000 igen. Men hvis jeg så bruger 1,5 million for ring op. Så det er lidt irriterende. Men det går rimelig hurtigt med at tjene penge. Jeg fandt en rigtig god celle til salg, som jeg tror, det var et par timer tilbage af den. Så stod jeg bare campe til. Og det gik det meget godt. Det kom så til den. Ingen mennesker for at købe den, så jeg var alene, og det var rigtig nice. Så ja. Ja, jeg har fået en god celle, og deri lå der noget gear, og det ligger også et diamond gear deri, og så ligger der en masse diamond spørg, og det er rigtig godt. Så lå der en pickaxe, som ikke var enchanted, men så med den her pickaxe, med den her fiskestang, så fangede jeg så en bog med Unbreaking 3, som jeg så lagde på min diamond pickaxe. Og så var der også sådan her fiskestang i kisten. Og så ligger der en masse mad og sådan noget. Men ja, det er det B. Jeg ville optage den rank op, og det gjorde jeg også. Men de sidste 2 videoer, som skulle være episode 5, jeg optog før i dag og i går, de blev ikke særlig gode. Så nu prøver jeg altså igen. Sæt dig bare op på Fluffy, tryk en bid, ikke? Tror jeg står. Det har vi dog lige en gang. Det var lidt let. Hernede, så var jeg træfarm. Indtil så har han mest bare sat brød og træ, fordi det tjener sådan rimelig mange penge på. De kan også lige bruge simpelthen senden der. Og Black Market, det er det samme sted, det er bare for en af gangen. Jeg har så siddet herinde i flere rum 5. Der. Og så helt nede for enden til højre. Der har jeg celle. Der finder jeg rigtig god celle. Ja, der fandt en rigtig god celle, som jeg så købte. Ja. Lige her, ind til højre. Bum, model. Jeg kan ikke tilføje det dag. Der var cellen bare sådan her. Jeg har kun lidt om med ovne og chiplet og breakbenchen, eller hvad det hedder, crafting chiplet. Det er ikke lidt om. Men så var der den her kiste, alle de her ting i, så vi har lige lidt diamonds og emeralder. Og så er der noget lædergear, og vi har mega super ståler, protection IV, noget vand og sådan noget vejr. Herover har vi gear, diamond gear, så har vi også nogle super nice sko. Ja, det er rigtig nice. Så havde jeg også en diamond gear, den gik i stykker, før det der PvP'ede. Så at sige. Her der var næsten sådan helt ødelagt. Jeg gider til på dans for at reparere dem. Så er der lidt skidt her, en håve, nogle brød og sukker. Her på så. Der er også en masse pikkes herovre. Her har jeg en masse mad. Nogle gode læbler. Og så har jeg også nogle andre gode fiskestænger. Der. Masse læder og mad her. Og så hernede. Så havde jeg nogle blocks også. Herover, se, jeg har sygt mange økser. Vi skal bare sætte 2 meter. Og hernede, bum, der har jeg også en damersvær. Har vi en bue med power 3. Og så har vi nogle sådan falske nøgler, som jeg ikke kan bruge. Jeg ved ikke, om jeg kan hænge dem op på væggen. Jo. Nu er det bare sådan normalt.
vi mangler ikke der slår. Så her er der også bare ligesom gamle side. Bare ude. Lad os den her, så folk ikke kan bokse ind med side. Jeg har også fundet ud af, hvordan man ellers bokser ind med fulde celler. Det har jeg fundet ud af. Så ja, jeg er rigtig overpower. Vi kan ikke gerne en celle, hvor det ikke er den der. Så vi kan bokse ind her igen, tror jeg. Så man kan, jeg skal kille over til, og så åbner man bare sådan her, og så går jeg bare ind. Og her bliver jeg sgu, jeg ved ikke hvorfor. Nej. Jeg tror også bare en indestillende, mens hvis skal man også sætte kille over til, så han står og slår. Og så kan man åbne døren imens, når man slår ind. Så skal være en indstilling, tror jeg nu. Der er en. Og han er jo også den, der stikker på mig ind. De fleste de har dem. Der er sådan der noget. Så det er meget nice, at vi ligesom fik ranket op. Så der var man bare lige ranket op til B. Nej, til A. Hvem vil du selv? Lad os måle noget hjemme. Men det føler mig ikke som om. Jeg bor i fængsel for helvede. Og se, tingene er alligevel lidt dyrere. Der vil jeg ikke sælge det, tror jeg der. For det har jeg sådan en del af. Før du sælger det rum. Nej, for at sælge dit rum. For at sælge dit rum før du for at sælge dit rum før du ranker op. Kan man læse det fast. Her ranker op til at sælge. Husk at anvende dit ord. Husk at anvende dit. Husk at anvende dit for at sælge dit rum før du ranker op. Okay, det der forstår jeg ikke noget af. Kun for vagter. Men ja, jeg har også ansigt ind på form, så jeg håber endelig virkelig, at det bliver vagt. Hvis jeg kunne lave magtgave, men jeg vil ikke. I må også skrive i kommentarerne, hvad I helst vil have. Det er sådan en serie, som jeg spiller nu, eller en vagtserie. Og om jeg så skal starte forfra, spørger han der Emil Kriger, eller rank down kaos. På at rank down, med sådan en penge. Så kan jeg bare rank down, så bare rank op igen. Det går jeg sjovt på. Ja, så kan jeg altid rank down nu. Så kunne jeg spille start en ny serie som C-vagt, helt forfra, uden noget som helst ting. Kun det der vagt der. Og det var spillet som vagt. Det kunne være rimelig nice. Men jeg ved ikke, hvad jeg helst vil have. Det kan I som sagt skrive i kommentarerne. Så er det lidt nemmere at vide, hvad I er i gang med. Ja. Men jeg tror egentlig, nu kan sådan 160. Bum. Så jeg ved ikke lige. Det er nok ikke det dyreste. I forhold til at man tjener penge herinde. Hvis I lige kan mine de næsten. Hvis I lige kan mine 499 blokke, så kan vi lige tjene lidt penge. But
Køb Mathias. Hvis I måtte have noget her. Jeg har ikke nogen isolationstid. Please stjæl mig i 1 minut, så jeg kommer ud. Så må han bare der med at gøre sådan dumt. Så man opfører sig ordentligt. Hvorfor vil jeg sige det? Okay, det var noget underligt. Det var lidt underligt, synes jeg. Ja. Det er sådan en masse sange. Masse sange. Ja. Ja, det har jeg. Senoni er min lillebror. Okay. Senoni. Lol. Og Bullyman, det er fucking nice, det der. I ved nok alle sammen godt, at jeg hedder Jon. Se, der er en hedder Jon Hoff. Han hedder også Jon. Det er bare nice. Godt nok træt i dag. Det er hårdt i weekend. Vagt, jeg kan ikke komme ud i stationsby og stop spam. Godt gå vi. Vi tænker på det samme. Okay, nu hælder jeg hjørnet. What er det gå? Nej, selv. Nej. Ikke. Nej. Det er lækker, synes jeg. Jeg ved ikke med jer. For mig der er lækker det. Yes. Endelig er vi ved op. Kan bare se, hvor træt jeg er. Det er kun 5 minutter over 7. Jeg kan godt den her. Den er ikke brug for. Så har jeg behøvet til det ikke mig. Stop spam for helvede. Stop spam. Gider det ikke. Det er fucking irriterende at høre på. Det er vist borgen nu. Ja, jeg kan kraftigt ikke sige mere. Pis. Jeg synes fucking noget lige da man op. Eller før i tiden, så var der altid sådan sygt mange DP i B gør. Endelig fucking rank op i B. Der kommer vel ikke kæmpe DP, og det er fordi at han skal rank op til A. Og så kaster han bare alle sine ting ud i luften. For at komme op i A. For han havde et råd, men så lavede mig DP med alle hans ting, han havde tilbage. For dem kunne han jo ikke få mere op. Så ja, han lavede kæmpe DP. Jeg bruger selvfølgelig øfteren for at træbe ham lige den gode stille, så jeg bare får alle hans ting. Men han skal selvfølgelig slætsborgen. For ikke at dø. Jeg kan heller ikke det noget. Jeg gider ikke, hvordan jeg er. Hold nu kæft, mand. Hvorfor mødte de mig ikke? Stop spam for helvede. Stop spam. Hold nu kæft, mand. Mute ham eller anden. Velkommen. Velkommen med Rider PvP'er. Det er Riddle, det betyder det, men ja, han vil have det skudtalt. Kan ikke. Røn mig. Røn mig.
Det er mega underligt at skrive sit eget navn i chatten. Det er overhovedet ikke vant til. Det er så sjældent, for de hedder Jon. Det er sådan et sjældent navn. Jeg kender kun 2 andre, der hedder det. Eller 3. Der er en på skole, som jeg ikke kender, men jeg har bare hørt, at der er en, der hedder Jon. Så jeg kender ham ikke. Så er der fest af dem, han hedder også Jon. Tror jeg faktisk. For det er simpelthen nice. At Jon, som er så sjældent navn. Og som jeg selv hedder. Der er en YouTuber, der hedder det, som er så fucking populær. Det er sådan, som ham jeg ser op til. Han er virkelig nice. Han har vildt også et usædvanligt sjældent navn, som jeg også har. Og sådan ham der Jon Hofte, så vi har et sjældent navn. Det er helt vildt for mig. Eller hvor det er sådan en kendis, der hedder det, som virker. Det er bare nice. Ikke så ikke selv. Ja, det der sagde jeg lige. 31 32. Altså nu har jeg 67.000 og pludselig 320 her jo. Ja. Ja, jeg er ikke færdig med den. Hvorfor? Læg det lige der. Hvad? Nu skal jeg dø, hva'? Ja. Jeg har ingen af dem, der giver på. Ham der kan han sagtens snakke. Han er ingen diamondspærre. Så han kan sutte mig dick. Ikke Jon. Ikke Jon. Nu skal vi time. Diamondspærre. Er I heroppe? Med flower. Nu casino for inden eventuelt alle kan spille der. Okay, det er det gamle, eller hvad? Wisdom, Labis. Det er ikke. Jeg tror, at jeg også den, der selv fik fastdagen for det. Jeg tror, han er selv herinde i Rødlands. Ja, I C. Eller A. Det var et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad jeg ser herovre.